Og så har vi Mie Nielsen inde i forhindring nummer 5. Og hvis der er nogen, der mangler en hvid iPhone, så er der fundet en inde i gården, og den ligger oppe i, ja, den ligger i stjernebaren. Stjernebaren nede ved vikingeskibet. Og jeg kan da se, det er Lars Munk, der er bag på Mie.